Honey. Nej, nej, lad mig lige se. Det er min. Lad mig lige se. Det er min. Så skat, det er min. Når fucking skriver en kommentar, hvor jeg skriver, jeg ikke er bøsse. Så står der, eller så kommenterer alle sammen, er du bøsse? Jeg tror, jeg får sådan et angstanfald, eller hvad fanden han nu sagde med. Du er fucking bøsse. Gustav. Sådan. Det er sådan her. Syg. Oh, you know what I mean? Honey. Er nogen af jer, der kan slikke jer selv på albuen? Det er meget langt. Comment down below. Au. Hvor helvede. Men jeg kan godt. Jeg kan godt alle sammen. Se. Og se. Okay. Så lige se, når jeg står på hammer. Se. Jeg kan godt finde ud af at stå på hammer. Se. Nej, lige. Jeg står jo på hammer jo. Ikke også? Det er meget let. Jeg skal øve jer. Det bliver nødt til at øve jer. Det er fucking svært. Hov. Nå. Altså, jeg vil bare gerne sige hej. Hvordan går det, altså? Sådan går det, altså. What's up? Hvis en eller anden fra vores klasse ikke også er fra vores skole. Hold jeres kæft. Siger det. Hvis nogen, dig Simon og alle... Og dig Victor. I skal lade os være. Take a chill pill. Snap that. Ja, se. Nå. Vi kigger på fjernsyn. Det er sådan nogle to Kai og Andrea bolle. Sådan noget. Og vi sidder her bare på YouTube. På Movistar Planet og alt muligt. Så, hvad laver I? Comment der below. Du kan altså ikke svare. Jo. Nej, det så ikke på den anden side, vel? Jo, men det kan I jo godt skrive det. Altså, det er ikke på Facebook. Nej, men det kan godt skrive det. Jeg tror, det er som om det er Facebook, det er der så. Jo, det er. Det er ikke sådan Facebook. Er det ikke sandt? I kan godt skrive, hvad I laver. Dernede. Nej, man kan, nej, men... Jo, lige dernede. Hold din fanden kæft. Af min næse. Okay, vi ses alle sammen. Farvel.